Så går vi lige en lille eftermiddagstur i en skov. Ja, det var en sen eftermiddagstur, fordi det skulle være for varmt til at gå tur i Flora. Ja, det kunne vi ikke rigtig lide. Så nu kommer vi snart lige til en lille sø, tror jeg. Sidst vi var der var is på vandet. Så det er ved at være et stykke tid siden, vi har været her. Ja, så nærmer vi os søen her. Ja, det er simpelthen så smukt hernede. Det er noget, vi kan lide. Vi har sovet her mange gange. Overnattet her. Det gør vi ikke i dag. Jeg skal jo hente mor, hun er fri klokken 10:22. Så kører vi 2 heroppe og henter mor, hun er fri. Så kører vi på Trustrup Høje og overnatter. Så er vi lige på 3 i stedet for 2. Det kan jo også noget. Det er meget hyggeligt. Må vi se herude. Ja, er det ikke smukt? Det synes jeg, det er. Det er da helt fantastisk. Ja. Jo. Jeg vil lige prøve at flyve det der. Ja. Smukt lille søen. Og en hyggelig skov. Ja, så er vi snart ved at være igennem skovflora. Vi går her, fordi at faktisk til de har lavet hø her af det høje rabatgræs, de har haft derinde. Det dufter ligesom lakrids. Det bringer minder frem, for det har vi kørt hø ind til vores heste. Og ja, det er snart mange år siden. Det er nedstigning, Flora, til bilen. Det er det, jeg har lavet med mad, tror jeg. Det vil ikke være en god idé. Ja, så er vi nede, hvor han er parkeret. Ved siden af en hundeskov herinde. Tak for turen, Flora. Ja, sæt. Sæt. Du var dygtig. Ja, det var godt. Ja. Så blev klokken 22:30. Og nu er vi fundet et sted for natten. Jeg har lige hentet lillemor på arbejde. Vi har lige en lille månemand deroppe. Nu skal vi lige have nogle ben ned her, så vi kan se, om vi kan få hævet vores hovedgear lidt. Elevationsseng. Ja, Ja, det er det jo faktisk. det er jo sted, vi har været mange gange her. Det har vi godt nok. Vi holdt faktisk en nytårsaften her Ja, 25-26. Ja. Jeg tror, det er ved at være der, er det ikke? Med... Det må du se på din, jo. Jeg kan ikke se noget. Ja, det er ikke meget godt. Så kan vi lige gå en lille morgentur i morgen tidlig. Ja. Går du ud i strømpesokker? Ja, det gør jeg da. Det gør du da i hvert fald ikke. Jeg har glemt at få mine sko, men det er jo helt tørt. Det bliver en lang dag i morgen at gå. Det er Gå i tørt. strømpesokker hele dagen. Ja. Nå, ja, Og det var jeg det. har jo sko på, da jeg kom, men jeg har bare glemt at få dem med og sat i Volvoen, for dem jeg plejer at stikke Så i. gik du hjem i dem der. Ja, i sko. Ja, du har sko med, eller hvad? Ja. Nå, og den har nogle jordbærs, jo. Det har jeg også. Så, der ser Jeg Florsen. har sko om bag. Jeg har også sko nede i skuffen. Nu skal vi i seng, Flora. Eller skal vi have ostemad først? Det kunne da være hyggeligt. Det kunne være en god. Vi kunne faktisk sætte udenfor og spise dem. Ja. Det blev et. Vi kan gå op på højen og spise dem. Godmorgen fra Vilde Veje og smukke steder og Trustrup Høje. Det var lige her, vi vågnede i morges. Og vi har faktisk sovet længe i dag. Vi har faktisk sovet 3 timer mere, end vi plejer at gøre. Men, vi har haft behov for det jo. Det var det. Vi havde behov for det her. Så nu er temperaturen det har nogenlunde til at holde ud. Det lufter lidt heroppe. Men vi går lige op ad vejen her og lufter hunden. Ja, Flora skal luftes. Det skal hun. Ja, der har vi lige et mugkør. Ja, det er nok noget kvier. Det tænker jeg, det er. Ja. Der er også får derinde og heste. Ja, det var nok. Ja, der er mange. Vi kører lige ind af alene her til Fru Møllers Mølleri. Ja. Gårdbutik. Det ligger her uden for Odder. Ja, mellem Odder og Hov. Ja.
parkeret i skyggen. Ja, det gør vi også, tror jeg. Ja. Og det er smart for, at vores hund kan sætte herinde. Ja. Om her har vi også parkeret før. Ja, det har vi. Ja. Her er en hel række biler, og sådan et par rækker er der også ude på den anden parkeringsplads, så der er nok en del mennesker på stedet i dag. Jeg tror, vi klarer det. Ja, Jeg vi klarer det. Vi kender jo også, hvordan det er her. Ja. Så vi går ind og ser, hvad vi kan købe og forkæle os selv med. Ja, så fandt vi lige et sted, vi kunne holde vores frokost. Eller vores sene morgenmad. Vi spiste her kl. 12, spiste vi morgenmad. Lækre rugbrød og lækre pølser. Så det var dejligt. Nu går vi en tur igennem skoven ind til Hov. Ja, det gør vi. Og vi holder lige så fint ind i skyggen. Vi har det tit med at komme mange af de steder, vi har været flere gange før. Her har vi tit holdt ned i hvert fald. Det er dejligt. Og ordnet her et par gange. Der var lige en motorcykel, der kørte der. Skal vi se om Flora og mor det er klar til at gå med. Det tror jeg det er. Så vi vender tilbage. Så, Flora, nu bliver jeg viklet ind her i dig. Nu skal vi have vores mor med. Ja, skal vi nemlig. Den kommer Hvis I kan noget drikkes eller noget med, hvor langt skal vi gå? Gennem skoven? Ja, hvad langt er det? Det aner det ikke. 2, 5, 10? Ja. 2, 5. Jeg ved det ikke. Ja, det var bare, at vi skulle have noget med at drikke, Ja, det når det er så varmt. Nej, vi går ind i skoven. Du har nøgle med? Ja. Du låser. Jamen, du må have været, det er en skøn tur. Du må have været her. Det vil du have filmet derovre. Du kan tage kameraet med dig, kan du ikke? Så går vi en tur i skoven. Ja, der er så fuld af sjov inde i en skov. Nå, du tager hende med. Der er her. Nej, jeg skal ud og rode op i hukommelsen og kunne genkende, om jeg har været her. Ja. Det er Lars sikker på, det er jeg nu ikke Det er så glat sikker der. på. Ja, der var en sten. Ja, det var rød. Det var fjerde. Og så filmer jeg vi lige lidt, men jeg skal også lige holde øje med, om der kunne være dukket nogle svampe op. For vi har jo faktisk haft det fugtigt, og nu har vi det varmt. Ja. Vi skal finde et sted at have et aftensbad senere. Ja. Ja, jeg tænker da, at vi skal have aftensmad. Et aftensbad. Nå, et aftens Ja. bad? Et aftensbad. Ja, det kunne være fint. Ja. Jeg var ude at bade i går. Ja. Ja. Så nåede vi ind i skyggen igen. Ja, det var dejligt. Ja. Jeg ved ikke engang, hvad skoven hedder faktisk. Nej. Men det kan vi jo research på. Men jeg ved, der ligger en skov op omkring kirken, Hov Kirke, der hedder Paradiset. Ja. Det skulle være et godt svampested. Nå. Der må vi prøve at komme op en dag. Ja. Nå, nu kan vi godt lige jage mor ind som sporhund. Med røven i vejret. Se om hun kan finde en lille Karl Johan eller noget. Ja, kantarel. Nej, der skal være noget mere græns, skal der ikke? Nej, Nej. det står Nej, der ikke. det var der heller ikke nede i... Det var der da ikke i skovgården. Det var der også løv. Det var også Ja, løvtræer. ja. Ja, det bliver lidt spændende, når vi skal på pindtrip-tur. Ja. Det siger de jo, nu er jeg spændt på, om det er bundløst det her, eller hvad? Det opdager du. Ja. Nej. Nu... Her i sidst i august, ikke? Jo. På pindtrip. Ja. Så vi går lige og kigger her, om hun finder noget derinde. Det er tvivlsomt. Men hyggen i det, den kan vi ikke tage fra os jo. Den er god. Ja. Nærmere hvis jeg kan se det lyse derude i horisonten. Det er vandet.
har vi Hov Havn derovre. Ja. Så kan du så sige, nej, det skal Lars ikke se det der. Der er en vandscooter. Samsø Rederi. Så får han en eller anden dum idé igen. Nå, ej, det har du ikke kræfter i armene til at holde, så det er helt, Jo. det er jeg helt rolig med. Præcis. Jeg kan da øve med armkræfter. Det er meget dejligt vejr hernede ved stranden, jo. Ja. Nu bliver det lige en lille smule overskyet også. Ja. Det er ret godt, jo. Flora, han er sød. Ja. Så men vi skal altså ikke lige til Samsø i dag. Nej. Desværre. Vi skal tilbage igen til Ja. Rubus, der holder inde i en skov. I skygge. Ja. Og kaffekande. Og hvad? Og en kaffekande. Og en kaffekande. Ja, kom. Ja, vi har været ved fru Møllers Mølleri, jo. Ja. Så vi har fået lækker frokost Ja. med tranebær-rugbrød. Vi kunne måske godt få en lille bitte softis herovre. Nej, jeg vil ikke give så mange penge for det. Nej. Nej, ikke når jeg ved, at jeg kan få det ved Hvorhen? Webstrup til 10 kroner. Ja. Og den er faktisk så stor, jeg skal bede dem om at skrave halvdelen af, når de giver mig den. De skal kun lave en halv til dig. Kun have en halv til mig. Ja. Jeg kan ikke spise. Det er 10 kroner, og det er en kæmpe softis. Ja, det er det Og så altså. er det flødesoftis. Og 15, hvis du vil have drys. Ja, Ja, det er jo lækker softis. det må vi sige ja til. Så. Og sidst vi købte softis i Assens, ja, Ja, der gav vi 45 stykker. Ja, og de var nærmest ved at smelte. Der kunne slet ikke komme Ja. på snortop på den. Nej, de var simpelthen så halvtøde bløde. Altså, jeg tror, Men de det var smagte godt. fordi de ikke har skruet nok op for. Den smagte godt. Ja, det var en god is. Ja, det var det. Så. Ja. Nå, men der er der nogen, der skal til Samsø. Ja, heldigvis. Ja. Det er jo godt nok. Det var langt væk. Også en dejlig ø. Lille smart. Dejlig Sådan her. ø, hedder det. Det er det, ja. Så. Ja, vi må lige have styr på Flora og alle de der små hunde, der er rundt omkring her. Ja. Så. Men jeg kunne finde ud af, det kunne jeg. Og starte den på stangen. Nå ja. Og så er en lille spidskatter der, hvor køn den er. Ja. Den Hvad er det for nogle små nogle? Den er der. Den er der. Det er spidskatteren. Nå, men nu var jeg lige De fanget i andre, øje lige dem der. det er en mini 12 meter. Det er ret til handicappede. Okay. Ja, den der, den er sød jo. Der er bare ikke kommet noget mast på endnu. Hvad? Der er ingen mast på. Nej, jeg er nok med på værft jo. Ja. Og her kan du blive sat i fra dit kørestol af. Har de hejser derhen? Det har de da. Så har de en lift, de kan tage over i. Ej, hvor er det fint. Ja, det er stort. Ja. Det hedder mini 12 meter. Ja. Bygget på samme måde som en 12 meter er bygget. Olsen Mini. Ja. Hedder den første der. Ja. Med. Ja, vi sidder nede på Hov Havn og kigger på nogen. Både børn og voksne, der har bader. Nu ringer vi til Johannes, han er ude at sejle i hyttebåden. For første gang, tror jeg. I år. Ja, men der har ikke været på overnatning før. Og længere væk. Jeg har kun sejlet ud af fisket, jo. Har de ikke så det længere? Nej, jeg ikke hvad jeg ved af. Men jeg får det ikke altid at vide, jo. Men så skal det nok være, at moren holder meget hemmeligt fra faren, jo. Sådan er det vel. Gør du selv. Den er startet. Jeg siger, jeg kunne lave sådan en hvad hedder sådan? Det kunne jeg ikke finde ud af. Det skal du øve dig på. Der er mange ting, jeg skal øve mig på i dag. Ja, det er fordi, du ikke er så klog. Må jeg så se? Men jeg kan ikke. Pooldans. Jeg kan ikke. Nå, det er fordi, du ikke er så atletisk, Ja, eller hvad? det er i hvert fald. Se, hvor skæv jeg har rykket den. Ja. Det går helt galt. Det kan ikke klare min vægt. Den kunne ikke holde til dig? Nej, det kunne den ikke. Det var dejligt at komme ind i skyggen her. Det var dejligt herinde. Ja. Så kan vi lige kigge efter svampe på vej tilbage. Vi fandt ikke nogen på vej ud. Nej, så der kom nogen, mens vi har Så er der nogen, der er vokset op, mens vi har været gået? meget at vide. Nej, det kan man ikke vide, jo. Vi var igennem en anden skov nu. Ja, der var mange unge træer. Ja. Det var egentlig også det, jeg læste mig frem til, at det skulle faktisk helst være sådan ældre træer. Ja. Så Du har også taget en ældre mand, jo. det hænger nok lidt sammen. Ja. Der kommer svamp på det hele. Ja. Neglesvamp. Ja. Og der er pipfugler. Ja, det er skønt herinde.
Ja, her kom vi så lige ind, hvor der var nogle gamle, store træer. Bøgetræer. Gamle bøge, ikke? Jo. Så var vi sandelig tilbage til Robus. Det var vi, ja. Men den holdt ikke i skygge mere. Nej, vi kørte over med den jo. Ja. Hvor lad være. Jo, det går nok. Jeg lige gå den anden vej rundt og se, om jeg kan måske kunne have siddet der om bagved i skygge. Det ved jeg ikke lige. Jo, det kunne vi godt. Kunne godt have siddet der, men det er godt nok varmt. Det er godt nok varmt, Flora. Kom her om bagved. Kom, Flora. Kom. Flora, kom. Flora, kom. Kom. Flora. Kom. Kom. Kom så. Ja. Så. Den er tung. Jeg er tung. Varmen. Ja. Ja, men en fin tur. Det må vi sige ja til. På hvor meget? Ja, det skal jeg sige dig. Ja. Den har vi gået 7 kilometer. 7. 2 timer. Ja. 2 timer. Det er mægtig fint. Hvad? Så skal vi have noget at drikke også. Ja. Jamen, så ser vi jo lige her i skygge bag vognen. Du går helt i skygge jo. Ja, du sidder der lidt i solen. Ja. Og Flora ligger der, og mor har kaffe, og hun har vand, og Flora har vand. Det er løgn, jeg har drukket min kaffe. Nå. Jeg har mere kaffe derovre. Ja. Jamen, jeg har også 2 kopper af den her jo. Ja. Og den er der. Den her indeholder 2 kopper, ligesom den hvide derovre. Den indeholder 1. Rimelig okay svalt her, hvor jeg sidder i hvert fald. Jamen, der er ikke rigtig plads til mig, for Flora hun ligger derovre jo. Skal jeg simpelthen jage hende væk? Det prøver jeg lige. Jo, så er mor lige i gang med at lave en sommerkartoffelsalat kold. De er råttet rundt fra en fabrik af eller sådan noget. Og så går vi så lige og kigger her. Hvad har vi så herude? Jamen, der har vi det mest skønne, lækre kyllingehalløj med skind, som er ved at blive... Ja, det bliver forhåbentlig ikke brændt af. Det bliver forhåbentlig... Jo, ja. Jeg holder øje. Jeg går ud igen. Så får du skal have mad, Flora. Ja, sådan. Nå, så er kylderullerne ved at være done, eller hvad? Ja, vi hjælper. Bliver det lidt sort nu? Nej, ikke mere end de var før. Nå. Nej, de her lige nu i den der. Det er en god grill, den der. Ja. Så er grillen lukket ned for i dag. Vi kan ikke tænde i morgen tidlig i hvert fald. Det gør den ikke. Og hvad gør vi nu så? Nu spiser vi. Mm. Ja, det gør vi. Er det godt? Det smager rigtig lækkert. Ja, det var lækker kød. Og den der friske kartoffelsalat, hvad kalder man den? Kold? Det er ikke sådan en kold kartoffelsalat, som er det er jo ikke med en hvid dressing, det er jo med en oliedressing. Oliedressing, ja. Men velbekomme også. Lækkert. Ja. Hej. Ja. Hej. Godmorgen. Og lille vej. Vi holder heroppe ved himmel og hav. Oppe ved Kyssing Strand. Så det er en fantastisk morgen jo. Klokken er 6. Og har også holdt en lille palindre og sovet her i nat. Ja. Men det kan vi ikke klage over. Der er en enlig fisker på vej ud. Han har stået der. Kommet sit tøj på her, og taget sit tøj på sidste halv time. Det var en stor omgang. Der skal noget til. Nu går vi lige ud her og kigger på udsigten. Det er fantastisk herude. Solen rammer. Nu vil vi se. Ja, helt herudover. Der er Samsø på den anden side. Det kan det ikke være bedre. Nej, men nu vil vi så køre
Mor er lidt på arbejde. Så kommer hun hjem hen til mig, hvor jeg nu holder en gang. Kl. 23. Hun har sådan cirka en times kørsel til, hvor jeg holder. Regner med. Det kan jeg også noget. Så. Det må være en god dag derude. En god varm dag derude. Hej for nu.